Hej, mit navn er Søren, og jeg kommer fra Backyard Living, og det er også der distribuerer Tracker Grill i Danmark. I dagens fifær, der skal jeg lige vise jer, hvordan man hurtigt og enkelt får sin grill gjort rent udvendigt, og hvordan man, hvis man gør det ofte, jamen, så har man altid en grill, der står og pæn og lækker. Til det skal jeg bruge en Tracker Cleaner, jeg skal bruge en let opvreden karklud og et tørt viskestykke. Hjemme hos mig, der har jeg altid den samme klud, fordi den bliver ikke helt ren igen, og det er altså, den er altså lidt beskidt grillen. Og det samme er med viskestykket, jeg bruger altid det samme viskestykke. Og det jeg gør, det er, at når jeg har grillet, så sprayer jeg den lige over med min Tracker Cleaner, og så tager jeg min let opvreden klud, vasker det hele over, og så lige tørrer efter med viskestykket, inden jeg tager betræk over. Gør du det her hver eneste gang, du har grillet, eller i hvert fald hver anden gang, du har grillet, så har du en grill, der næsten står og ser ud, ligesom når den er ny. Så sørg for at få din grill gjort rent. Det fortjener den. Vi ses.